Borgmestre i Københavns omegnskommuner lægger nu pres på S og SF i diskussionen om en kommende betalingsring i København. Borgmestrene kræver et klart svar om placeringen og priser inden valget. London har en. Stockholm har en. Og kommer rød blok til magten efter næste valg, er der planer om, at København også skal have en betalingsring. Helle Thorning-Schmidt og Villy Søvndal planlægger allerede nu et overskud fra betalende bilister på 2 milliarder kroner om året. Penge, som skal bruges til at forbedre den kollektive trafik. Men en række S-borgmester fra københavnske omegnskommuner råber nu vagt i gevær. De vil vide, hvor hårdt en kommende betalingsring vil ramme deres byer og borgernes pengepung. Det er klart, at vi på lige fod med alle andre, hvis det kommer, skal betale for at køre ind i København og være derinde. Men vi er jo nærmest spærret ude, hvis man kan sige sådan, og derfor må vi have en mulighed for at komme igennem. Og mens kommunerne på Amager gruer ved tanken om at blive lukket inde, frygter en kommune som Hvidovre at blive oversvømmet af biler, der forsøger at undgå betalingsringen. Fra alle kanter er meldingen klar. S og SF må oplyse, hvor ringen skal ligge inden valget. Men det ønsker partilederne, der i disse dage præsenterer politiske planer på Bornholm, ikke. Regeringspartierne er derfor begyndt at udnytte uroen offensivt i skarpe kommentarer til betalingsringen, som de kalder endnu en luftig finansiering fra oppositionen.